Kandidaterne har skiftet plads, så fortsætter vi med vælgermødet. Og så det første spørgsmål er et Facebook-spørgsmål. Karen Kielsen fra Ravdok har et spørgsmål. Jeg vil spørge om, at rejse her i Grønland er meget dyrt. Hvem vi arbejder for, at det bliver billigere. Rejseudgifterne er meget høje. Kim Kielsen. Det er meget vigtigt. Det er vigtigt, at vi ser vi er nødt til at se på, at transportmulighederne, man har i mange år ventet på en lufthavn Ravdok. Men Inuit Ataqatigiit har helt klart sagt, at det vil være med til at bygge lufthavnen i Sydgrønland, men det har ikke stemt for. Og i Nordtelik, Tasiilaq, Itoqotormiit, Aqertarsuaq, at kan vi ikke komme udenom at få små lufthavne. Og en af mulighederne for udvikling i Sydgrønland har været etablering af bygning af lufthavnen. Og vi har også snakket om, at stoltskibe, der kan have 46 passagerer. Hvorfor har I ikke gjort noget før i tiden? De andre partier, når vi samarbejder, de andre partier begynder at flygte lige snart, at vi begynder at snakke om det. Når vi skal til at tage et ansvar, så begynder de andre at flygte. Og sidste gang sagde vi, nu er det på tide, at vi virkelig gør projektet. Og det samme vi vil gøre andre steder, også, inklusive Nuuk og Ilulissat. Inuit Ataqatigiit, at Siumut siger, at I flygter fra ansvaret. Trafikken er vi nødt til at løse på en ansvarsfuld måde. Hvis vi i fremtiden skal kunne rejse billigere, så er man nødt til at se på servicekontrakterne fra Upernavik. Skibe Safar i typen skal kunne sejle fra Upernavik til Nordtelik. Og så Qaanaaq i Toqotormiut, at så skal man kunne rejse til dem billigere. At sådanne skibe vil koste penge, hvordan vi finansierer dem. Og så fra Ituksala fra Ilulissat mellem Ilulissat og Ravdok med en uges mellemrum. Og vi er nødt til at finde andre løsninger for at befolkningen kan rejse billigere. Man snakker for meget om turismen og turisterne, og at det er dem, der skal kunne rejse billigere.
Vi finansierer trafikken blandt andet gennem servicekontrakterne, og man fokuserer meget på turisterne, og man betaler også for dem gennem servicekontrakterne. Turisterne skal betale det fulde beløb, og det er subsidiering skal gå til landets befolkning. Og jeg skal lige sige, at Dassault har været med til at bestemme bygningen af lufthavnen Qaqortoq. Og det har været en af de ledende medarbejdere i arbejdet omkring lufthavnen Qaqortoq. Og ved sidste valg, der fokuserer man også på lufthavnen i Qaqortoq. Vi ved, at rejse i Grønland internt er meget dyrt, og vi er nødt til at sørge for, at der bliver konkurrence omkring trafikken. Og når man har monopol på trafikken, så er det helt naturligt, så gør det, at rejseudgifterne bliver højere og højere. Hvordan vi etablerer en konkurrence i trafikken? Hvis vi ser på andre lande, der kan vi se, at ved konkurrence så går priserne længere langt ned. Og jeg vil også selv arbejde for, at der bliver etableret konkurrence i trafikken. Demokraterne. Vi nedsætter rejseudgifterne. Først skal jeg sige, hvis vi skal udvikle erhvervslivet i Grønland, så er vi nødt til at løse de trafikale problemer. Og i de sidste 30 år har vi arbejdet for, at der skal være billigere rejseudgifter. Og vi har sagt sidste gang, at Qaqortoq skal have en lufthavn. Vi kan ikke vente længere. Når vi tager det bedste måde at udvikle erhverv på, så begynder og de venstreorienterede partier, det begynder så at prøve at bremse planerne. Og hvis vi kan få flere indtægter, så kan vi have råd til det og give bedre livsvilkår til det mindst bemidlede. Hvis enhver pris, hvis det skal ned, så er vi først nødt til at tjene penge. Og vi skal også sørge for, at der bliver mere konkurrence. Hvordan kan vi videre udvikle os her i Grønland, hvis vi bliver ved med at trykke på det røde knap og liste, når der er planer omkring udvikling af Grønland? Først skal jeg sige, at under arbejdet med den nye servicekontrakt og man har ved sidste gang, der har man snakket om at udfase helikopterbeflyvning i Sydgrønland. Og det
Det er den måde, som naalakkersuisut har kørt på, som er gået ud over befolkningen. Hvad vil I gøre for at nedsætte rejseudgifterne? Da servicekontrakterne bliver fornyet, så bliver det dyrere at rejse. De partier har siddet længe i det, men vi har kunnet se, at de ikke har stullet på embedsværket. Siumut. Vi flygter aldrig for vores ansvar. Vi har prøvet at forbedre forholdene i servicekontrakterne, og vi har samarbejdet nært med servicekontrakt. Vi lavede servicekontrakt med. Det er en af dem, vi har servicekontrakten med. Der vil bygge en helt ny stor skib. Vi skal have flere ruteskibe her i Grønland. Så jeg inviterer de andre partier til at sørge for, at der bliver mere omsætning her i Grønland. For det første købte vi Air Greenland, således at vi selv kan styre luftfartstrafikken i Grønland, og at forbedre den indrigs trafik her i Grønland. Vi har lavet servicekontrakter for at sørge for, at der er gode trafikforbindelser. Er det en måde at arbejde dårligt på? Nej, det er det ikke. Og om ikke så lang tid, der får vi en ny helikopter i Søgrønland, der kan flyve længere. Så trafikken har vi sørget for at blive forbedret, så det er ikke rigtigt at sige, at trafikken bliver ringere eller bliver dårligere. Er det ikke for lang tid med servicekontrakter i 10 år? Det har gjort, at blandt andet Air Greenland har kunnet købe en helt ny helikopter, således at vi får større helikopter. Das bildet aginoset dan isimaratillunarpor taamanna tassana ayunnertorsiutaaginnarpo qanuilluna aqqisoqassanersoq. Das kalallunani ama agissarsiat ama tassanileqqarsaatigisariorpu taakkumi atorluit angalasuqarsinnaaniassammat. qanga assunnuanneranikuua angallata angalasarnikuuatta sumulluni angalniassagutta 2600 kroner taallu angalasinnaanikuuatta taavammat angallanneq aaqqissuffiginiarparput kalaallunnatini ama agalnerma akissaqarsinnaaniassammat. Taavutas sullissiinga isimaqatigiistit akilerautigut akilerneqartarput
tas iliuserisimasa tassani ua isumaratiingilak tassa bilitit akisuallaalernikууpput imaat akiliunaqangkani ittoqortormiuna angalasuqarsinnaangila ullumiku akisuallаарpoq altså det næste spørger. Michael Enoksen omkring Kuannersuit i flere år har vi udviklet landbruget i Søgrønland med mange, hvor vi har brugt mange penge, og man snakker om at der har man sagt at den vej der skal Grønland udvikles. Men på den anden side vil man opnå Kuannersuit, som kun kan producere i 30 år. Og så hvis man opnår Kuannersuit, så vil det gå ud over de andre erhvervsområder, som man har udviklet de sidste 30 år. Hvis du skruer ikke så. Kuannersuit har sjældne jurarter, og i løbet af 30 år, der vil man vi vil have indtægter på 55 milliarder kroner. Et land, der har behov for indtjening, og sådan et land har det råd til at sige nej til Kuannersuit-projektet for eksempel. Vi snakkede lige om, hvordan vi skal løse, eller vi skal sørge for, at de ældre skal have bedre vilkår, og også omkring skoleområdet er vi nødt til at få bedre. De ældre i de næste 10 år vil blive 40% flere, så hvem har råd til at sige nej til 55 milliarder kroner i indtægter. Og hvis vi skal sørge for, at der ikke bliver miljøskade og sundhedsrisiko, så synes jeg, at det er en af de ting, som vi er nødt til at begynde. Vi har ikke sagt, at man skal opnå Kuannersuit-projektet så hurtigt som muligt, men vi vil sige ja til det, så frem der ikke er sundhedsrisiko, og der ikke vil ske miljøskade. Sylakati Datasjonnermut nakangalkisian Kuannersuit qasaatigalu ameqqути akineqangitu amerlaqat tautas puyoqalak qasaatigalu narsamut qanuq kingunaqassava tautas sapusiaq tamassuma kiuna nakutigineqarsinnaangi qanuiliortoqassava tautas uut massaku isumaratigiussiorniku taamatiin naqarsinnaangan taamaamat allan periaffissarsiorniku tassani Kuannersuit atilisarsiortun taana atortillugu taavalu taassuma taniatigut kingunissaal soorlu akattorguneriaqarnama kingunissaalik nallersuinera tamakku ingerlaneqartariaqarput. Tässä tässä biomassaqaat naminerta alaingersorniku naluara sunatungavigalu takku biomassaqaat sanaqarsimanersut
taavulasa narsap illuqarfia mingutsinneqanginnissa qanoq pingiitsoorsinnaqassava aamal savaatillit aama tassani savaatilin qanuilluни ajoqutaassangиннера тааннеерсоққиннаартариарпуама Michaelinaksen quyanaq apeqqutun tak for spørgsmålet. Det er det vigtige spørgsmål. Det er meget vigtigt, at når man arbejder med sådan et vigtigt spørgsmål, at man har lavet dybdegående undersøgelser. At vi er nødt til at oplyse over for befolkningen, vi skal sørge for en fremgang i erhvervslivet her i Grønland. Og vi skal have flere indtægter, så er vi nødt til at etablere nye erhverv her i Grønland. Så man kan undersøge forskellige muligheder, vi kan etablere her i Grønland. Med hensyn til at afstemningen om Kuannersuaq-projektet, hvis for eksempel Qanaq-beboerne ikke er blevet oplyst om konsekvenserne ved minen, så kan det have negative konsekvenser for befolkningen i Sydgrønland. Inuit Ataqatigiit. I siger blandt andet, hvis I vælger Inuit Ataqatigiit, så er det nej til uran. Det vi har udviklet fra bunden af, det er fiskerierhvervet og landbrugserhvervet. Vi mener ikke, at folk skal komme udefra og så sørge for, at vi bliver selvstændige. Og vi har været tilskuere, i mange år har vi været tilskuere for vores land. Og det er også selv, der skal udvikle vores land. Det er en stemme på Inuit Ataqatigiit er et nej til uran. Hvis man vælger det af andre partier, så er det et ja til at Kuannersuaq-projektet kommer i gang. Man har sagt, at hvis man opnår Kuannersuaq, så skal man følge lovgivningen. Efter det der kommer frem, så har vi set, at det er negative konsekvenser ved åbningen af Kuannersuaq-projektet. Og det vi deponerer talings i løbet af 37 år, og som vi har konsekvenser i mange tusind år for befolkningen her i Grønland. At hvis vi bliver det ledende parti i Grønland den 6. april, så er vi klar til at genindføre nul-tolerancen. Hvad vil I sige til demokraterne? Det er et godt spørgsmål. Vi er nødt til at spørge, hvad man vil gøre i Sydgrønland. Og med hensyn til Kuannersuaq-projektet, så gør det mange gode muligheder for Narsaq og så resten af samfundet også. Vi har lige været i koalitionen.
Og hvis vores naalakkersuisaq-medlem havde ikke lavet et grundigt arbejde, så vil man ikke have fulgt lovgivningen. Vi er nødt til at tage et skridt frem. Jeg er blevet usikker på, hvad Siumut vil, fordi at halvdelen siger nej, og halvdelen siger ja. Men vi er det eneste parti, som helt klart har taget en helt klar holdning. Vi har snakket om, at vi skal leve af kriseproduktionen. Vi vil ikke være med til, at vi lever af krise her i Grønland. At vi er nødt til at leve af de ressourcer, vi har her i Grønland. Vi vil ikke begynde at indføre levende krise og så opdrætte den. Det er ikke den vej, vi skal. Nivi sagde, at det er halvdelen af jer siger ja, og halvdelen siger nej til uran. Det er meget vigtigt. Det her er, vi følger råstofloven. Og vi vedtog råstofloven i 2009, som alle partier var bakket op om. Og på den baggrund har vi arbejdet med mindeprojekterne. Og under høringen og reglerne for høringen er vi nødt til at følge også. Ja, det er forskellige forhold. Skal man høre befolkningen om det krav, der er efter råstofloven. Og når vi først har lavet høring, så kan vi begynde at vurdere projektet. Vi skal være sikre på, at det ikke er til skade for folkesundheden og så for miljøet. Nalarak, hvad siger I? Først skal jeg sige, Nalarak siger ikke nej til udvikling. Nalarak er altid åben for enhver udvikling. Kuannersuit er en mulighed. Og råstofloven er en god lov. Men vi er nødt til at tænke på, at vi er nødt til hjemtage varsområdet. Vi kan ikke kun tænke på, at farlige mineraler. For eksempel kan jeg sige vand, som er landets ressourcer, og vi har mange floder, og vi har indlandsis. For eksempel en multinational virksomhed har haft indtægt på 50 millioner kroner om året, bare ved at sælge vand. Og vi kan udnytte andre ressourcer, vi har. For eksempel Tutupit kan vi sælge. Og det næste spørger, det er omkring Grønlands vigtigste var fiskeriet. Velkommen. Vi skal udvikle Sydgrønland, siger jeg hele tiden. Og det siger man også ved enhver valg.
Det vigtigste, I er nødt til at udvikle fiskeri i Sydgrønland, som er det vigtigste her i hele Grønland. For eksempel rejer 5.000 tons, som har en værdi på 500 millioner kroner. Dem fisker man ikke i Sydgrønland. 260.000 tons, 260 tons af krabber producerer man ikke her i Sydgrønland. Hvilke muligheder vi i banen vejen for at kunne udnytte sådan ressourcer. Vi har ikke engang indhældningssted for krabber i Sydgrønland. Vi har ikke en eneste indhældningssted for rejer. Der er kun en rejerfartøj i Sydgrønland. Hvordan kan I lægge planer for eksempel at mellemstore kutter, som kan fiske rejer? Hvordan kan det være, at store trawlere kan fiske i vores fjorde, mens mindre fartøjer ikke kan fiske? Jeg synes, at man er nødt til at løse disse problemer. Inuit Ataqatigiit. Det er rigtigt, at et erhverv, som vi har opbygget fra bunden, som vi er dygtige til, er vi nødt til at videreudvikle, og forholdene bliver dårligere og dårligere på dette område. Og vi er også nødt til at udnytte rejerressourcerne her i Sydgrønland. Og nuværende julefiskere er også nødt til at udvikle sig, så man er nødt til at bane vejen for, at man får bedre bane vejen for, at bedre fartøjer. For eksempel bankerne er begyndt at stoppe med finansiering eller investering i mindre både. Så vi er nødt til, at vi har brug for at fartøjer, som kan fiske rejer og krabber. At der kendetegn for, at der mange år har været fiskererhvervet og har støttet om det små fiskere. At når vi fremsætter forslag, så begynder de andre partier at bakke ud. Og vi er nødt til at udvikle for eksempel skoleområdet. Og jeg ved, at rejefelterne, Dunulliarfik og så og vi er Suituba, hvor store rejeforekomster der er der. Med hensyn til rejebestanden, vi er nødt til at genetablere rejefabrikker her i Sydgrønland. Det vil vi arbejde for i Atassut. Og i Atassut har vi fremsat forslag om, at vi hjemtager fødevareområdet. Ja, nu er der visse Rojakitsoq har en helt klar fiskeripolitik i Sydgrønland. Under vælgermøderne har vi sagt, at enhver fiskeressourcer er vi nødt til at fange, og vi skal skabe værdi ud af det. Og de uforarbejdede fisk, man eksporterer,
er vi nødt til at selv at producere her i landet. Og vi har indført et system, hvor man skal meddele myndighederne, hvor stor indtjening man har fra fiskeprodukterne. Det er ikke rigtigt, at man skal stoppe med, at store trålere fisker i fjordene. Det skal man stoppe. Og kystnære fiskere og så havgående fiskere, det skal ikke sætte barriere over for hinanden. Vi arbejder for indhentningssted i Sydgrønland. Og vi har banet vejen for, at hele Grønland er en forvaltningsområde. Og vi har også banet vejen for, at enhver produkt skal kunne produceres her i Grønland. Siumut, Jens Peter, tak for spørgsmålet. Fiskeriet er meget vigtigt for erhvervslivet i Grønland. Og det er derfor, at vilkårene skal forbedres, og arbejdet foregår. Og Fiskerikommissionen er i gang med sit arbejde, og forskellige organisationer er med til denne udvikling. Private erhvervslivene har også mulighed for at etablere indhentningssteder, og det er ikke kun det offentlige, man skal sætte sin lid til. Det er ikke kun Sydgrønland, der skal udvikles fiskerimæssigt. Østgrønland er også nødt til at blive udviklet. Hvordan kan I støtte op om at etablere indhentningssted? Der er forskellige muligheder med hensyn til udvikling. Staten har sat penge af på 200 millioner kroner, og det har vi selv gjort for at udvikle erhvervene her i Grønland. Og når man skal etablere et indhentningssted i Grønland også, så er man også nødt til at se rentabiliteten på det. Og så er vi nødt til at se på direkte eksport til de lande, vi eksporterer til. Så vi skal bare en vej på til direkte eksport. Siumut tässä ei minut äkillä sinne saa rappo. Tässä tämä kuinka sinne ran sinä kun siis rappo. Tässä alisatut amma adoptonik muuttunut panik pissa sinne saa rappo. Tässä alisakat annatut panik pissa sinne asetit. Der er jo der når man har suttet der at du er sjølen som en bare fisk der er på i mange sjælsmik nu der tini du nære sanik. Der er så altså når besøg der til mig det er så sjælnere udagtama på imma sumifiilaani alsartoqarpallаарpu immaqalu sumifiiarlaani alsarnikippallaarluni tao tassa qassaatigisariaqarparput aningasaqarnermi sualluuni immin aallartinia immin nappassinnaasariaqarmat.
Tämä tässä kun kauttomi inortelmen Indonesia for inortelmen Indonesia tunnumme alsannammik pilassarneqarpu. Tämä tässä presariaqarpu sylisyssat ammalu Indonesia official pisariaqartinneqartut pigineqarnerssut. Tämä tässä uut nuatinnamen Indonesiaortinnamen alaangisinnaavut. Tämä mä tässä periaatteessa mielisortræqarput. De næste demokraterne. Hvad er jeres politik med hensyn til fiskeri i Sydgrønland? Befolkningen i Sydgrønland der ved bedst, hvilke muligheder der er for økonomi. Hvis der er mange fisk, så lad os se på, hvem der har kørt den bedste måde og den bedste forretning her i Grønland. I Lillesæt, der har man sagt, at vi har vores råvarer her, så vi vil etablere vores egen produktionssted, og det virkelig giver det også. Og hvis vi har viljen til det, så skal vi selv arbejde for det. Og det er ikke politikerne, der skal etablere erhverv her i Grønland. Det er befolkningen selv, der skal gøre det. Og man er nødt til at se på, at der er mange arbejdsløse i Sydgrønland. Og vi er også nødt til at se på, at fiskefabrikkerne mangler arbejdskraft. Så vi er nødt til at løse sådan strukturelle problemer. Vi skal sætte rammerne. Der er mange politikere i Inatsisartut fra Sydgrønland, så brug dem godt. Hvad I gør? Vi vil bare få en privat erhverv, der kan betale sig, og at det skal være bæredygtigt, også økonomisk. Nillerak. Tak for spørgsmålet og baggrunden for det. Rockland er et samfundsejet selskab. Dem vi demokraterne, vi sælger Rockland. Og der kan man se, at hvor store underskud for Sydgrønland eller for Grønland. Jeg kan sige, at Grønland, som vi alle ejer, skal gives mulighed for at etablere en fabrik i Sydgrønland. Fordi at et samfund, der gerne vil arbejde og fiskere, der gerne vil fiske, kan man etablere noget, således at det kan sørge for, at det kan få indtjening. Hvad vil vi gøre for at etablere indhandlingen? Ja, vi skal sætte rammerne, og det kan behandles i Inatsisartut. Og befolkningen i Sydgrønland skal jo på arbejdspladser, og dem kan vi, det skal vi sørge for. Grønland vi vil ikke sælge, og
Det vi har arbejdet for, det er, at fiskerne skal kunne have indflydelse, fordi at det her, vi har set, ved at det selv etablerer en virksomhed. Vi er nødt til, det er det sted, vi kan gøre det, skal vi privatisere for at fremme udviklingen i Grønland. Vi vil væk fra, at de offentlige, der styrer erhvervslivet, fordi at det er en gammeldags måde og tankegang. Vi er tilbage om 10 minutter.